Ja, hej igen, det er Jimmy her fra kørekortpriser.dk igen. Jeg vil bare lige fortælle lidt mere om, hvorfor egentlig jeg startede det her, og så nogle andre ting også. Jeg vil starte med at sige, at da jeg selv tog mit kørekort, der blev min kørebog, den blev simpelthen stjålet fra et aflåst pengeskab på køreskolen. Og det, jeg ved også godt, hvilken kørelærer det var. Han blev også fyret en måned senere. Men han var en rigtig idiot, altså. Og han stjal så min kørebog, så jeg var stort set færdig med kørekortet og betalt for alle mine køretimer. Det vil sige, at jeg blev nødt til at starte fuldstændig forfra og betale det hele fuldstændig forfra igen. På nær teori selvfølgelig. Så det var en super dårlig oplevelse, og det er ikke den dårligste oplevelse, jeg har hørt om køreskoler langt fra. Så det er blandt andet derfor, at vi har startet det initiativ. Vi har simpelthen udvalgt nogle køreskoler, som vi kan stå indenfor. Og hvis vi ikke kan stå indenfor dem, så ryger de simpelthen ud af vores liste på hjemmesiden. Men der er også noget andet vigtigt, jeg gerne vil sige. Det er, at det er ikke lavet for, at det skal starte en priskrig mellem køreskoler. Overhovedet ikke. Jeg læste for eksempel lige en artikel i Berlingske Tidende for ikke så lang tid siden, om der blev lavet nogle undersøgelser på, at de billigste køreskoler, de havde meget højere dumpeprocent end de køreskoler, der var lidt dyrere. Så det er en ting. Altså, du får, hvad du betaler for. Sådan er det, og sådan har det altid været. Der er selvfølgelig nogen, der er overdrevet dyre, dem skal man selvfølgelig bare styre ud af. Men altså, vælg de fornuftige køreskoler, som vi har gjort. Og på de lidt dyre, de køreskoler koster en lille smule mere. Der er teorilokalerne som sagt mere hyggelige, og der bliver gjort mere ud af det, og det er generelt mere professionelle forhold. Så det er overhovedet ikke gjort for at starte en priskrig, eller for at spille folk ud mod hinanden. Det er gjort både for at hjælpe køreskoleeleverne, som sagt, men også for at hjælpe de gode køreskoler, så de kan komme lidt mere frem i lyset. Så det var sådan set bare det, jeg havde at sige for denne gang. Så vi ses på køreskolen. Ring til os eller send os en e-mail, og så går det lynhurtigt, så finder vi ud af det. Og som sagt, med kontrakt på. Du må have det rigtig godt. Hej igen.